Hvad laver du, mens nemlig klarer indkøbene? Hallo! Vi er herinde! Hej! Hvad laver I? Vi dyrker upside down yoga. Oh ja. Altså nu er det jo ikke, fordi jeg er blevet buddhist eller noget. Jeg tror bare, jeg blev træt af, at livet det gik op i supermarkedskøer og prosearme. Altså jeg fik bare behov for at vende det hele sådan lidt på hovedet. Ja, det må man sige, du har gjort. Synes du, det virker så? Men det gør det. Ja. Du skal da ind og prøve. Nej, det tror jeg ikke, jeg skal sige. Gør det rigtigt sidst. Det føles ikke helt rigtigt. Jeg tror, jeg skal ned nu. Jeg mener det faktisk. Gør ligesom Sissel og alle os andre. Brug nemlig.com. Der er udbringning 365 dage om året. Den time, der passer dig.